5, 4, 3, 2, 1. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. I dag skal vi se på Chandra. Et af mit yndlingsdæk, faktisk. Både at spille, eller også spille selvfølgelig. Hun er så syg med skade. Det er ren direkte skade, og ellers bare flammende ting. Og der er endda en lille intro. Whee! Og som I kunne se, det er flammer i flammer. Så hun kan gøre rigtig, rigtig meget skade meget hurtigt. Og lad os se, hvordan mit grønne dæk kan klare det. Hun har en hel masse, ja, både direkte skade og creature skade og ting, der kan gøre 2 i skade og 3 i skade til alt. Og Phoenixes også, som er utrolig svær at slippe af med, fordi hun altid kan få dem tilbage fra hendes graveyard. Bare ved at betale mana. Og min starthånd er ikke fantastisk god. Jeg starter med en hel masse mana, men kun et creature og så en spell, som jeg kan nakke et eller andet med, hvis det skulle blive nødvendigt. Så jeg håber, jeg trækker noget godt herinde så længe. Men grunden til, at jeg elsker sådan hendes dæk, det er, hvis man bare har lyst til at bare er ond i sulet en dag, og bare har lyst til at flambere alt, man kommer i nærheden af. Så spil Chandra-dækket, så kan du få lov til at flambere en hel masse og nakke en hel masse. Og nu fik jeg min 5-4 ud igen, som jeg åbenbart er heldig at trække ret tit. Jeg tror kun, jeg har et af dem i min dæk. Det er et 4-5 monster for 3 green mana. Det er fantastisk. Der var den første Phoenix. Flying og Haste. Det var lidt noget træls noget. Den har jeg ikke rigtig gjort noget ved. Men hun kan angribe med det samme. Jeg kan selvfølgelig blokere hendes 2-1'er og ikke tage noget skade overhovedet. Men jeg bliver nødt til at tage 2 i skade, kan ikke gøre en skid ved. Jeg kan nakke hendes Phoenix med min hvad den hedder, Prayer Pond spil derude, men problemet er, at hun kan bare få den direkte tilbage fra hendes graveyard for de der 3 mana. Så jeg ved ikke helt, om jeg gør det. Men fordelen er selvfølgelig, så bruger hun de 3 mana på Phoenixen på den tilbage i hånden. Hun skal stadig bruge ekstra 3 mana på at kaste den ud på banen igen. Så den kommer i hvert fald ikke tilbage lige med det samme, og nu fik jeg lige en 7-8'er her. Og jeg vil prøve på at se, om jeg kan nakke hende hurtigt. Fordi jeg ved, at hvis hun får meget mana, så er hun næsten umulig at nakke. Og så har hun så mange instant spells, så man kan være død inden for en runde, uden man når at opdage, hvad der sker. Og det er jeg ikke fan af, så dø, Chandra, hurtigt, please. Og lad os se, hvad hun nu smider ud, som hun kan blokere med. Og så hun kan pumpe op også. Så er det lige det om... Og endnu en, hun kan pumpe op, og det er en flyer. Det er ikke godt, det her TNT. Det kan meget hurtigt gøre meget ondt, det der. Jeg bliver i hvert fald nødt til at udrydde nogen, og hvad var det? Jeg har stadig ikke fået ryddet op i mit dæk. Det der er et skodkort, det der. Og hvad er det, den koster? 3-4 mana, og så kan jeg trække et ekstra kort. Fedt. Det er sådan et kort, der er rigtig, rigtig godt, når du har spillet i 20 minutter eller sådan noget. 4 mana koster det at trække et ekstra kort. Det er alt for meget. Ja, hun bliver selvfølgelig nødt til at blokere. Men nu kan hun så gøre ret meget skade for mig. Lad os se, om hun vælger at bruge sit mana til at pumpe sit monster op, eller til at få et nyt monster ud. What you gonna do? Du pumper op. 5 skade, så står vi nogenlunde lige. Jeg er på 11 liv. Ikke helt lige. Bum bum. Ja, jeg kan lige så godt bruge den. Problemet er nu, når jeg smider den her forvokset ged ud, jeg har, så skal jeg jo fjerne en enchantment eller noget, og når hun ikke har nogen enchantment, så bliver jeg nødt til at fjerne en af mine egne. Så jeg tror nok, jeg fjerner det der... Nå, okay, den fjernede hun så. Så lige nu bliver jeg nødt til at nakke den enchantment, jeg har på et monster der. Det er jo rimelig træls, men jeg tror ikke rigtig, jeg har tænkt over det, inden jeg smider den ud. Så jeg tror nok, jeg fucker det lidt op. Lad os se, om jeg egentlig taber. Ja, det har alle i deres dæk. I deres skide medaljen, så det koster en mindre
Ah, hun er bange. Ja, det der, det er bare dumt. Nå nej, jeg kan smadre hendes medaljen, det er rigtigt. Go TNT, du er smartere end som så. Og så nakker hun den med det samme. Jeg ved om den, jo den har været ude på mappet, ja, så den når nak den. Men sådan kan vi se, hvad Shanta kan gøre meget hurtigt. Nak den helt med, hun har en helvedes masse instant spell også. Og jeg har altså kun 9 i liv. Jeg ved ikke, om hun har noget, som kan gøre 9 i skade for mig. Eller det ved jeg, hun har i hendes dæk, men det er lige det, hun har det i hånden. Og ellers så kan jeg få den der ud og vinde næste tur. Og min monster for trample, det er et syg god enchantment, den der. +5/+5, og giver trample. 16/17. What you gonna do? Og hun har ikke nogen sådan fjern monster spells. Men hun har en hel masse, der kan gøre skade til mig. Sådan der! Det var noget nemmere, end det burde have været. Fordi jeg trak nogle rigtig, rigtig gode kort. Fordi Chandras dæk, det er, mener jeg personligt, en af de bedste dæk overhovedet i Might and Magic. Ja, ikke Might and Magic. Magic 2013-versionen. Men jeg tror nok, vi har en boss tilbage for finalebossen. Så vi ses. Bye bye.